Og Hækken Bogstedskæmpe, hey! Og pisse for henten saksen, og rydde på et udtræk. Klippe, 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 Hjertelig velkommen til nok en episode av Ølkalenderen. Og nå er vi blitt helt faktisk edrue. Og hvilken dato er det? 23. desember. Wow. Nei? 2019. Hæ? 20. desember. Og vi er en ny runde i Bøgedal. Men der har vi kost oss før. Vi har vært det fint der før. Et lettere, friskere egentlig, sånn vårlig og sommerlig øl. Et lettere, friskere, sømmere. Og det som er med disse lette, friske ølene, de kan faktisk da, selv om de ikke er jule, så kan det være veldig godt med en del av julematen. Så jeg har nå... Nei. Lur på lur. Har du noe på lur? Jeg har nå på lur. Tippe hva det er da? Nå skal det tippes. Si tipp og si. Nei. Tipper det er torsk. Fiskerike. Lutefisk. Rak. Rakfisk. Nissen hadde rett. Så fantastisk. Jeg gleder meg helt til. Men smak på ølet først. Smak på ølet først. Blir bedre med ølet. Dette kan man drikke. Dette kan man drikke. Hva synes nissen om kombinasjonen? Det var veldig godt. Ja. Jeg har ikke smakt på øl ennå. Det er bare det må du. en ting som mangler på min der. Ja. Pepsi Max. Pepsi Max. Tok først øl, Ja. og tok raket fisk. Ja, og kan du synes det da? Nei, altså... Jeg er nok kommet det som over faglig heter over kneken. Mange av ølene smaker litt det samme. Ja. Dere som sånn, nå har begynt å bli numne, kan dere være enige at denne danker ned denne her blåfar? Nei. Ok. Blåfar skal være der oppe. Men hva har skjedd med... Det er noen som har tuklet med listene her nå. Men Lusse Lelle da? Ved siden av det, sånn, er det greit? Ja. Ole Martin, Ja. hvor mange er det til hver, kanskje? Ja, det er bare å spise. Bare spis. Vi kan jo spise det bare mens vi... spis. Skal vi spise det mens vi leser? Bare spis. Ja. Der kommer lige den danske menu. Men hvor kommer du fra i Danmark? Fra Fyn. Fra Fyn? Fra en lille by, der hedder Hårby. Hårby? Ja. Der er lige min favoritby. Hjertelig godt. Lige op bare flyde til Hårby. Så skal vi bare spise lidt råtten fisk, ikke? Skal vi ikke synge synge Danmarks sin nationalsang? Ja, hvad er det? Fly on the wings of love. Det skulle det være. Ja, det er en form. Vi er hvide. Vi er sammen. Nej. Side. Ikke. Vi er røde, hvide, blå. Kan man nok skal vi stå på for Danmark. Hvor fædreland. Du skulle bare have den her, ikke? Okay. Du skal bare have den. Vi er kommet til det punkt, hvor vi skal... Skal du lige have det? Ja, vi skal læse, hvor... Julekort. Og det er til mig? Julekort. Ja, det er der. Men det er hyggeligt. Står der hen. Ja, det er fra mig til dig. Så siger ham, så skal I alle vogte af, og så skal I høre på herrens ord, og så siger herren til jer. Så siger herren. Herren siger, I skal bare chill. I skal bare tage det roligt. I skal bare tage det roligt. Når herren er klar, så er herren klar. Og herren er klar, så er herren klar. Og nu er herren klar. Og nu er herren klar. Så læser vi vores korte. Så læser vi vores korte. Nej. Drenge, Ja. er der lige mig, der har fået sortepænd? Der er ikke for nogen. Der er ikke for nogen kort, ikke? Jo, det er ham, som kan give dig en. Men jeg har lige Kort til kokken. givet til kokken. Men det Og går kokken har lige givet til dig. Og du har lige givet til ham. Og ham har lige givet til ham. Og jeg har også givet til ham. Der er ingen, der har noget skrevet til mig. Kan du og ikke jeg bare- er pisselej mig. Du er så Jeg er sortepænd. pissekeret i hele. Gå ind på loftet og hold en Fuck kæft. det her hele Kan du ikke Gå bare ind på loftet og hold en kæft. hold for det pisse hele der. Bare pisse hele. Ind på dit loft. Så læser vi bare de kort, så vi har fået til hinanden. Ja, kom. Yes. Så fint. Så begynder du. Ja. Kære Ole Martin, vejen til en mands hjerte går gennem maven. Tak for en... Nej, så Ja. det med det fri. Det er fra Magnus. Det kommer til sidst. fra Okay. Magnus. Så er det. Vejen til en mands hjerte går gennem maven. Tak for en fifterhjulstid, Magnus. Okay. Ja, men det er tak, flot. Magnus. Det er Det var flot. fine ord. Værsgo. Ja, det er flot. Tak. Kære Vækkert, det har været en glæde at bekendt med dig.
gennem de sidste ugerne. Du imponerer med din progression inden ølfag, og det glædes. Imponerer dig. Jamen, Imponerer. En ølfærger. ølfæder? Ølfærger. Ølfæder. Jeg ønsker dig og din en fredfuld jul. Hjertelig hilsen, Ole Marte. Det glæder mig. Det er meget vakkert. Jeg glæder mig døbt, men Jeg har fået et kort, hvor der bare står til Kalle. Kalli. Jeg ved ikke, hvem den er fra. Det står lige til slut i kortet, og der er en genganger i den her Okay, i samfundet. jeg kommer til at læse ud. Til Kalle. Ja, så er der blevet. Tænk, at du er blevet så flot. Du er en af de dejligste kindesne, jeg kender. Ja. Hilsen Victor. Ja. En mystisk altså. Ja. Du kom jo ud fra intet. Du er bedre end alle fintede. Som Messi, som Ronaldinho. Ja, til og med Pelé. Men ingen af dem får nogen til at le. Men det var fint. Det var fint. Var ikke det dejligt. det var for mig. Så skal vi bare udbyde. Så Ube, skål. Så skal udbyde. Så skåler vi for det. Hinanden, ikke? Nu skal vi aldrig miste kontakten, ikke? Så De skal vi bare... det er fire flotte mænd. Ja, 4 flotte mænd. Det var det hele, vi havde for Var i det dag, i og vi kom tilbage i morgen med nye digter og masser med kærlighed og masser med fløde følelser og det hele, og vi er en gang, og vi kommer så lige til at miste kontakten, ikke? For vi er alle glade i hinanden. Ja. Skål! Og så ses vi i morgen. Skål, så sent. Ses vi så i morgen. Der var en rigtig god øl, det her, ikke? Ja, det var Det er rigtig. Det dejligt. synes jeg bare. Ja, var så dejligt. godt at høre. Jeg føler, vi har lukke gået døren? glip af nogle julesanger. Hvilke julesanger? Så siger vi bare tak for i dag, og Vigtigt, og så så lover vi bare det her. Så begynder det.